Velkommen til RC-kanalen, og velkommen til kendte YouTubere, som jeg, Moller, har fået lov til at overtage. I hvert fald bare lige den her episode. I dag har vi simpelthen Christian med i studiet. Hej alle sammen, og velkommen. Nå Christian, hvad du snakker om i dag? Min konfirmation fra 2005. Shit, du er old. Ja, det ved jeg godt. Nå Christian, hvordan... Lyse tingle går med... Jeg ved ikke engang, hvordan det går. Vi skal i gang nu, Christian. Hej. Ja, hej Christian. Hvordan vil du sige, at du fik hverdagen til at gå dengang? Ludo og kortspil. Det lyder fandme kedeligt. Ved du hvad? I mine dage, ikke? Christian! Vi skal videre. Kan du ikke vise os din familie fra din konfirmation? Min fine søster og min stedfar. Lidt creepy mor. Ej, Christian. Du kan ikke sige, at din mor er creepy. Hvad? Ej, det er simpelthen for mig. Jeg tager 10. A few moments later. Christian, lad os lige prøve igen. Var det ikke noget med, at du samlede på bowlingkegler? Jeg har faktisk stadigvæk den bowlingkegle lige her. Det er nemlig altid dejligt at samle på et eller andet, ikke? Og ikke nok med det. Så har jeg faktisk en til. Nå, så er du rigtig kommet i gang med samlingen. Men jeg har faktisk en til. Yes, så ved vi det. Det du samler på, har du noget andet at tilføje? Men hvad hedder det? Jeg har faktisk en mere. Christian, stop! Ups. Ah, nu må vi lige... Jeg er lidt dum. Men samlede du på noget andet, Christian? Jeg fik også en bowlingkugle! Ja, flere bowlingting. What a big surprise. Jeg vil sige, den her bowlingkugle er den nemmeste ting, jeg nogensinde har givet fingeren til. Hvad med Emma? Og selvfølgelig også et par løbesko ned i tasken til, hvis jeg nu skulle løbe for Emma. Hun ved jo aldrig. Hvorfor skulle du løbe for hende? Altså, hvad har du sagt? Mere mad, mere Disney-show, mere pat. Ja, jeg er done. Jeg kan ikke mere. Farvel.